YOLO bitches og velkommen til en ny video. Mit navn det er Mathias Opdrup, og ved min side har jeg i dag Kalle Puha. Kalle Puha, a.k.a. Felix Østergaard, a.k.a. min partner in rhyme. Vi skal prøve noget sjovt. I lægger nok mærke til, at jeg har en sort jakke på. Det er fordi, at jeg nu turner ind til What's up for cuts? Service de runs. Hvad sker der der? Det vi skal lave nu, det er, at vi skal ringe ud til folk på Snapchat. På Ronnys Snapchat her laver jeg nu en my story. Og så beder jeg folk om at sende et selfie af dem selv, hvor der bare står klar. Og så vil vi ringe dem op. Hvad laver du? Selfie. Selfie? Så vil jeg ringe dem op på Snapchat. Det er også derfor, vi har gjort plads til, at der lige kan komme et Snapchat screen herude. Og det kommer der faktisk lige nu. Fordi nu optager vi. Og nu kan vi se, at nu sidder jeg og kigger ned på computeren, der står lige her. Nå, nu optager jeg en my story, jeg lægger ud. Og den ser sådan her ud. Hey, hvad så fuckheads, mand? Prøv at der sker noget griner. Jeg sidder her sammen med min homie. Vi skal ringe ud til jer på Snapchat og lave fucking fed freestyle rap. Så send et selfie af jer selv, hvor der bare står klar. Så er det bare om at sende klar. Det går amok nu. Vi prøver lige at ringe Scottish Girl. De er klar. Okay. Godt det, han Scotty. Ringer til Scottish Girl. Hallo? Er der hul igennem? Hej. Til Glasgow? Åh! Hvad så pigerne? Hvad så? Er det Scottish Girl? Ja, det er det i hvert fald. Hvem er der? En fra Skotland? Nej, det er ikke. Jeg er fra Hundi. Du er fra Hundi? Fuck man, fedt sted. Er I klar på noget rap shit? Ja, vi så... Okay, fedt. Fedt, man. Så skal vi bare have et fucking emne fra jer. Hvad skal vi rappe om? Okay, klar. Burger. Burger. Fuck, hvor nice. Er I klar? Okay, kan jeg høre beatet? Yes, okay. Jeg håber du er en hundi twerker. Så må jeg fucking stikke min pik ind i din burger. Yes, så man, fuck det. Og du kan sidde der og fnis. Men jeg har lige bestilt en Whopper med cheese. For jeg er typen, der tager en selfie, når jeg banger fritter og en med Big Tasty. Jo, jeg er typen, der siger fuck it, hvis damen hun æder min ekstra nugget. Ja, det er ikke vildt godt, hvis hun lige pludselig har frået helt min teambox. Ja, så man, fuck det. Jeg er den sjoveste. Nede på McDonald's i Hundi har jeg fucking lavet det groveste. Fordi damerne, de vil have min stil, så tilbyder jeg dem også et gratis Happy Meal. Okay, og det er måske lidt omstridt, men jeg kan godt finde på at bange det med en pomfrit. Mia Busk? Mia Busk? Hvad så Mia Busk? Hvad så? Mia. Er du klar på noget fucking rap shit? Ja, jeg er fuldstændig klar. Det skal være om tatovering. Nice, det der tattoo. Ja, okay, kan du høre beatet? Ja, okay. Okay. Du ved, jeg motherfucking røns. Jeg motherfucking styg. Jeg har din kusse tatoveret langt ned af min fucking ryg. Yes, så man, jeg gør det fandme halvgodt. Tatoveringer, det tager jeg over prins Albert. Yeah. Og du ved, det er sgu tilgrin, hvis damen ikke har en tatovering af en delfin. For jeg sgu typen, der spiser koktummer. Er du en ægte mand, har du tatovering med dit postnummer. Yes, så man, jeg er ikke en fucking bums. På mit fucking bryst står der røns. Yes, så man, fuck det. Og jeg kan flække dig, jeg kan flække din dreng. Jeg er motherfucking ud fra Vestegn. Da jeg blev tusset, gjorde det sygt nas. På mit bryst står der 2750. Jo man, og det er fandme ikke fup. Skud ud, mit bryst det er fyldt med ballerup. Yes, so man, hvor fuck kan du sige? Jeg er fra Hundi, jeg plukker dig ned med en Uzi. Yes, so man, fuck ikke det. Du kan bare sluge og smut. Over min øjenbryn står der pain is good. Sker der, Timmy? Hvad sker der? Hvad så, man? Kan du høre os? Ja. Fuck, hvor nice. Er du klar på noget rap shit? Ja, jeg er fuldt klar. Okay, fuldt Helt klar. sikkert. Sådan, man. Så skal du give os et emne, så rapper vi for dig. Jeg ved det ikke. Smatso, okay, grise. Grise. Altså, sådan nogle grise. Kan du høre beatet? Jo, motherfucker, jeg er ikke i krise. Havde du 2 søstre, var de min yndlingsgrise. Ja, så man, fuck det. Jeg vil med nattefis. Jeg kan lide en pige, hvis hun ligner en pattegris.
Ligner en pattegris, men stadig ham der Felix baserer rap på beats. Yeah, så jeg når sgu finalen og banger din sol som en lille krølle på halen. Ja, så man en lille krølle på halen. Hvad så, er du klar på lidt krølle i stallen? Ja, så man, fuck det, jeg ryger spliff, spliff, spliff. Kan lige når en sol siger øf, øf, øf. Hvis man kan høre noget, der steger, så er det bare min roomie, der steger. Hey bro! Hvad så, mand? Hvad så, mand? Banan. Kan du lide bananer? Ja. Hvor sidder du henne? Hvad så, mand? Jeg sidder i en bil. Nå, hvor skal du hen? Jeg skal til Esbjerg. Du skal til Esbjerg, mand. Fuck, hvor nice. Hvad skal du lave i Esbjerg? Jeg skal købe en ny computer. Okay. Skal vi rappe lidt om det? Ja, det må jeg gerne. Hvad for en skal du have? Hvad skal du have for en computer? Ligesom en game-computer. En hvad? Game-computer. Hvad gamer du? CSGO. CSGO, sådan, mand. Helt sikkert. Yes. Ham der med dagen, han er ret så fræk. Han har en ny computer, så kan han skulle spille Counter-Strike. Yeah. Og hvis I møder ham, kan han flex, ja. Han køber en ny fucking fed computer i Esbjerg. Ja. Banan køber hele vejen til Esbjerg for at købe en gamer-computer, der er alle penge værd. Oh shit, man. Så han kan nakke dem i CS. For det Banan ved bedst. Yeah. Ham der banan, han har det. Nakker alle sammen lige fra Ribør til Varde. Yes, så man, fuck det. Han tager det med et smil. Laver headshot, når han sidder i en fed bil. Ja, hallo. Hvad så, Ronny? Hvad så der, mand? Er det mig? Ja. Hvad så, mand? Er du klar på noget rap shit? Sker der mig? Jeg er fucking på. Det er fedt, mand. Hvor sidder du henne? Jeg sidder sammen med min veninde. Hey, hvad så, veninden? Sker der der? Kan det passe, jeg har bollet hende der? Ja, det har du. Fuck, hvor nice, mand. Sig til, du gav mig klammy, og jeg er stadig sur. Okay. Kan vi få et emne at rappe om? Hvad? Kan vi få et emne at rappe om? Du skal rappe om rødvin. Rødvin, fuck, hvor nice. Jo, okay. Jo, jeg motherfucking runs. Jeg ligger skudt i sprød rim. Hende der veninde, hende har jeg skålet med i rødvin. Yes, so man. Det var en vild dag. Jeg havde en over til bolle 6, Netflix og middag. Jeg typen, jeg har skåret akvalen. Efter jeg har serveret lidt af min franske vin. Jo, jeg har gjort mig til min frue. Efter jeg serverede den franske drue. Yeah. Så vi drikker sgu den slem drik. Drikker mere rødvin end ham der prins Henrik. Yes, so man. Jeg tog pigerne i stræk. De synes alle sammen jeg var fræk. Mit navn er Felix. Hør mig på din egen pot. Så kan du invitere med på mit eget slot. Du kan smage min gode krans, når du kommer med på mit slot i Provence. Yeah, og alle pigerne de venter på at jeg kigger forbi med flasker med procenter. Yes, so man, jeg får sgu da et tit job. Det er vildt godt, jeg laver bare hiphop. Og damerne, de er nede med det. De kan læse Chateau de Felix på min etikette. Og du ved, at jeg er rimelig selv tilfreds. Kom med på mit slot, så tilbyder jeg et ekstra glas. Yes, og I sidder der og griner. I ligesom rødvin, fordi jeg fucking gode gardiner. Jeg koner alting. Tager med jer til vinsmagning. Det er vin, I forventer. Kom med til mig og Fritzels kælder. Vi gør det fandme godt. Mig og Fritzl har en masse vin stakket op. Vi kommer altid i mål. Hvad så, piger, er I klar på en rødvin? Skål! Fucking nice. Er det godt, tøserne? Er det godt? Vi ses på slottet. Ses på slottet, hey. Hvad siger du? Krøllet hår. Krøllet hår? Yes, man. Yes, okay. Jo, I sidder og kigger på to flotte bøller, som render rundt med kæmpe køller. Yes, so man, fuck det, vi drikker øller. Min bro her, han er fucking født med krøller. Yeah, det er fandme rigtigt navnet Felix Østergaard. Og lige siden jeg var 0, har jeg haft krøllet hår. Yeah, jeg håber at I forstår mig, når din dame hun gokker. Tænker hun på mine lokker. Yes, so man, jeg krøllede ligesom pudler. Jeg kan også godt lide ham der, Christoffers nudler. Yeah, men det er ikke fordi, at jeg selv tager stoffer, men jeg har bunket flere damer end fucking Christoffer. True shit. Ha' en fed aften, bro. Vi ses, Maxis. Ha' det godt. Hey. Hey. Hold nu.
Med den opfordring om at holde ud, så tror jeg også, vi holder ud nu og siger tak for denne gang. Og måske se det noget rap mere. I kan se alle Hyllekings' videoer, hvis I har lyst. Og der kommer snart noget nyt Hyllekings shit til jer. Rons og Mathias takker af, og vi ses snart igen. Hej.